Hvad smager heroppe? Vi kan også, der kan ligge noget heroppe også selvfølgelig. Det er sagtens. Der kan ligge noget her også. Det her gemmer jeg lige der. Der er noget, der hedder Anders Julian her. Lægger den her op. Du må godt lægge hernede, så bliver det bukket deroppe. Yes, det var det. Anders sagde, du lægger der noget her. Skulle skrække. Det skulle så nok have været på de her. Være omkring her, skib og skræk, 1984 står den her. Der står en håndværker og står skæret flis over der, så man kan ikke blive med for det hele tiden, så står der bare noget andet i morgen og larmer. Så lad os lige få den på, når du har den. Men det her kamera optager ikke sådan noget lyd udefra, så godt, så det er godt nok. Til gengæld så heller ikke, det er ikke noget godt kamera at gå med på gaden og optage. Yes, så har vi noget basserne her. De er helt oppe i nummer 1052. 1054. Så der er så mange af dem her, så det gider jeg godt lige tænke, at jeg kommer til at fylde ind til hjem derovre, 1000 af de her. Basserne 47 årgang, så hvis man tænker sig at begynde at samle alle de her, så får man en 3 meter, så jeg ved ikke årstag de er fra. Så er vi på 2018 de her. De bliver altså udgivet nu, så det er altså ikke nogen, man skal sidde og læse op af. Så får man altså nogen copyright, måske nogen også, der henvender sig for at angive en og sådan noget. Så den kan jeg ikke læse op af de her. Så de udkommer, hvis det er nu, de her. Men hvor man køber dem, det kan man nok købe via deres forlag. Men de er oppe på over nummer 1100, 1200 eller sådan noget. Men der er kommet over 4000 Anders Anna. Hvis, lad os bare få dem ind her eller et sted her. Bare lægge mig op et eller andet sted. Der ligger sådan noget, jeg ved ikke hvor basser ligger her. Ikke så meget mere her. Lad os lægge den deroppe så. Så er der ikke sådan så meget der. Så er der Anders Anna her. Og en askepot. Lille format. Jeg skal få det her ind på min seng og gælde, og så sidde og kigge på det, og ind herinde. Der var sådan en enkelt askepot. Nu har vi en onkel Joachim her. Alt det der er... Det er sådan en lommeand her. Så har vi jo på båd, der kan bare, jeg tror kun der kan være en enkelt en eller to her. Det er sådan der, så de faktisk de her, de er fyldte. Ikke fyldte. Jeg er nødt til at bare lige stille kamera her, som den her må komme ovenpå her. Der skal en, der skal af her, den går på toppen. Det skal også stå sådan godt. Så kan vi skubbe den her på plads. Lad os prøve at sætte den her ved radiator. Opdæk sådan en kasse, jeg sådan skal til. Se, hvis man kan få det her til at være to bunker i stedet for. Lad os få det her væk her. Læg også noget ned i her.
Men kan være sådan 4 i højden her. Yes. Og nu er jeg forvirret. Ja, så er der en kasse med her med noget blandet i. Der er ikke sådan blade der i. Kokobør, blåtand, det kan ligge. De der basserne kan ligge her. Sådan noget lignende. Det skal bare fordeles ud i højden. Så den kan ikke ligge der. Og Mickey Mouse ligger heller ikke så godt der. Den her kunne ligge her måske. Sådan der ligger heller ikke så godt her. Jamen så er den kasse sådan set der er fuld. Her. Så skal vi have kigget, hvad der ligger de to her. Yes. Og kokobørene her, der ligger noget der. Yes, ved du hvad, lad os få båret de to ind der. Få båret de to kasser herinde. Altså hvis de kunne komme på regionen, jo, så jeg tror jeg, at vi er med på to rækker. Nej, der er sådan noget pille halelys. Lad os få noget af det nede, noget der hedder konkylien. Der er ikke så mange poser tilbage, vi kan ikke bare bruge en pose til det her. Noget der hedder konkylie. Den virker meget god. Det er sådan ligesom skib og skrækagtigt, den vil jeg godt have nogle flere af. Så er der det der hedder kobber. Det er sådan cowboyblad. Det skal ned i cowboybladene selvfølgelig. Skal ned til dem, og så er der saga. Den har vi nogle af der. Har nogle saga. Så er der illustreret klassiker. Dem havde jeg så åbenbart. Det er så også tegneserier. Skal have flere af dem. Men de kan være sådan rimelig dyre. Lad os lægge dem sammen med de her gamle her. Pelle og Konkylie. Så er der en western-serien her. Kit Colts. Lad os få dem op på min kobberblad her. Familien Flint. Det er jo Flintstone. Det der saga-blade skal ikke ligge. Så er der Chitty Chitty Bong. Og så er der Siox. Det er der i hvert fald noget. Lad os få det ned i kobberbladet. Så er der Dæmonen. Jeg har simpelthen noget Fantome, der havde to af dem. Så må du bare lige få lagt mig op Kok og Kokorak Tarzan. Og Tarzan. Yes, vi kan lave pose med Tarzan her. Det er kun Tarzan her, lad os gøre det. Det er også sådan lidt Tarzan-agtigt. Korak, Tarzan, lad os putte dem, de kan være der. Yes, lad os få dem op på hylden et eller andet sted her.
lad os lægge den her nede her. Lad os begynde at få noget dernede. Og så begynder at gokke her. Så skal vi bruge en pose til det. Pose kun til at gokke sådan ned her. Og så har vi to bunker med Superman. Superman har en stor stak, og så har han noget Tom og Jerry. Noget der hedder Yankee, det lyder meget sådan... Yankee, det er ikke cowboy. Det er sådan et army-blad her. De der er i hvert fald store der. Skal vi lige give en pose til Yankee her? Nej, Yankee, det blev vist amerikanske soldater, blev vist kaldt det. Så sidder ikke så mange poser tilbage. Så er der agent 007, har masser af dem her. Ja, Superman, var der en pose med det? Hvad om de kan komme ned i det? Lad mig nogle gange komme ned der. Det er en bunke med Superman Enterprise, står der. Lad os lave en poseskub af den. Og så har vi en bunke her med noget Superman Fantomet og Superman Fantomet. Den morgen er som en æske på her, plus et derved i. Lad os få det ned i der. Så er der kun 4-5 poser tilbage måske. Så er der 4. Superman er her. Og lad os få den her bunk her. Jeg bruger lige lidt blandet der. Jeg tager og djævel, Flintstone og alt ude. Og her. Så er det der agent 007 her. Der er masser af dem. Har vi simpelthen nogle Jonathan Hex flere. Det var ikke klar, at jeg havde dem. De er rigtig gode stand. De skal ned til Western Blade selvfølgelig. Nej, jeg var nok ikke blevet klar over, at det var coverbladet dengang. Har vi nogle Pelle Haleløs og Bamse. Mere Skipper Skræk og alt muligt blandet her. Indiana Jones. Men der er de her... Agent 007. Den stak, jeg ved ikke, om vi kan få dem proppet ned i en pose. De kan være nede i en. Det kunne de godt lige være der. Yes, så det er rigtig godt det her. Lad os få den bunke op her og kigge på det. Mads. Bessie. Rasmus Klump. Alt muligt blandet, jeg har haft hernede her. Nej, lad os få de her westernblad ned til westernblad her. Lad os få dem væk her.
også noget, der ligger midt på gulvet her. Jonathan Hex. De ligger her. Den havde jeg kun 3 af, det er så nummer 18.